Ja, jeg hedder Silke, og jeg går på Samsø Efterskole i min 9. klasse. Og jeg hedder Victor Kring, og jeg går på 10. klasse på Samsø Efterskole og har dykning som valgfag. Det er fedt. Det er virkelig fedt. Ja, det er noget ud over det sædvanlige. Valgfag, jeg nyder rigtig meget af. Og jeg bruger også rigtig meget tid på at have det, og går rigtig meget op i det. Jeg har fået taget alle mine 3 certifikater herovre, og det er faktisk bare perfekt. Du kan tage 3 certifikater herovre. Der er en, der hedder Open Water, og så er der en, der hedder Advance, og så er der en, der hedder Rescue Diver. Og så betaler du selv for dem, og du får, hvad er det nu, det hedder? Teori, undervisning. Ja, undervisning herovre. Ja. Ja, og forskellen på de 3 certifikater, det er, at Open Water, det er 18 meter, man må dykke ned på. Ja. Og Advance, det er så 30, og Rescue Diver, det er så Advance med noget førstehjælp indover, så du er tættere på at kunne blive dive master, hedder det. Så man kan lære andre at dykke. Ja, vi dykker typisk om onsdagen, og så nogle gange i weekenderne. Ja. Onsdagen, der bliver vi delt op i hold, og så cykler vi ned i Ballenhavn, hvor vi så har pakket vores grej hjemmefra, og så dykker vi bare i havnen. Ja, og så har vi har lige fået en ny ribbåd, som er sådan en ja, jeg tror vores båd er en femmandsbåd, som vi så sejler ud på, så vi kan komme ud og dykke noget lidt dybere i Danmark. Ja, så det er rigtig fedt. Har muligheden for at komme ud på vrag. Ja. Ja, der har lige været Magnvik her, vi har haft sådan nogle valgfagsdage, ja, hvor dykkerne er ude og se et vrag, der ligger lidt herude fra Samsø. Som skulle være rigtig spændende. Altså, det lå 20 meter nede, og vi sejlede sådan cirka 7,5 minut ud i ribbåden. Og så, det var en meget intens oplevelse. Fordi det er sådan, der er ikke så meget sigtbarhed dernede. Så det var sådan meget, man skulle have sådan sine ting i orden for at finde rundt og have en helt klar plan om, hvad vi skulle. Men det var virkelig fedt. Bevoksningen, den er helt anderledes, end hvad vi har set på 5 meter og 7 meter. Det er sådan samarbejde uden ord, det er i hvert fald det, jeg lægger mest vægt på. Det er, at du sådan lærer at kommunikere under vandet, hvor at det er sådan, det er helt nyt, og det alle er egentlig spændte. Det, der er ikke noget, der ligner det samme. Ja, og så det der med, at du ikke længere kun kan stole på din makker, du skal også kunne stole på dig selv, og du skal være tryg i dig selv, og så får man også, altså på Samsø Efterskole, der får man nogle fede oplevelser omkring dykken. Ja. For eksempel så har vi lige været på Malta, og dykke på nogle brag, og dykke noget dybdedyk, og noget tunneldyk og sådan lidt forskelligt. Og det er helt sindssygt at dykke i udlandet. Der er så flot. Virkelig. Det er noget helt andet bund, og det er noget helt andet miljø, havmiljø, og det er så flot og spændende. Og så får man god tur ud af det, og hygger sig rigtig meget, for grin lidt af det. Rune og Mugge, og så alle de andre dykkerinstruktører, vi har, når vi er ude og dykke her på Samsø, og været lidt rundt omkring, de er skide gode. Ja. De er alle sammen meget stille og rolige. De formår bare at skabe den der hyggelige stemning af, at vi skal bare ud og dykke. Altså. De får det hele til at virke så naturligt og så stille og roligt. Det er faktisk enormt rart at have dem. Ja. Altså, jeg var helt på bare bund. Altså, sådan en lille midtjyde som mig, helt på bare bund. Ja, fuldstændig samme her. Ja, så man fik bare taget svømmeprøven, og så fik vi nogle introkurser, hvordan man gjorde, og så sprang man egentlig bare ud i det. Ja, man kunne ligesom, den første uge kunne man ligesom vælge at prøve det, for at se om det var noget for en, der dykning. Og så kunne man så efterfølgende vælge at købe certifikaterne, og så komme op til prøverne og få undervisning. Og når man havde dykning som valgfag, så dykkede man hver onsdag, og havde teori hver aften. Og ja, så lige så stille tog de her certifikater. Og det var det hele værd. Jeg kan huske, den eneste grund til, at jeg virkelig ville på Samsø Efterskole, det var for dykning. Og det vigtigste for mig, det var bare at klare den der svømmeprøve, for ligesom at kunne komme ud og dyrke deres dykning. Jeg synes, det var meget over for, hvad jeg havde forventet. Ja. Det er slet ikke til at beskrive. Det er meget intenst.